Hvis man har prøvet at gå en tur i Svanninge Bakker, eller måske nede ved Svendborg Naturskole, så kan det være, at man har lagt mærke til, at der i myreturene nogle steder, ligesom er sådan nogle små fordybninger, som om der er en dreng, der har været hen og stikke en pind ned i myreturen. Så er det altså ikke tilfældet, eller det kan det måske godt være, men i de fleste tilfælde, så er der altså tale om, at der har været en lille, fræk fugl på spil. En fugl, som er omkring 30 cm lang, er fuldstændig limegrøn og har en lille rød kalot på. Og det er selvfølgelig grønspætten. Og grønspætten, den er fuldstændig tosset med skovmyrer. Skovmyrerne bygger jo de her sådan store myreture ud af grannåle. Og når sådan en grønspæt her, den skal vaske sig, så går den det, den flyver hen til sådan en myretue. Vender sig ned på ryggen, ned i alle de her myrer her, og så ryster den sig løst derned i. Og myrerne, de bliver, for at sige lige ud, skide sure og farer ud og begynder at bide i den her spætte her og sprøjter myresyre ind imellem fjerne. Og det gør altså, at spætten får renset sine fjer for parasitter, lus og lopper. Det kan ikke fordrage alle de her myresyre og stikker af. Og når spætten, den så er færdig med at tage bad i alle de her stakkels små myrer, så vender den sig rundt og klasker dens enorm lange tunge ned i alle myrerne. Og når tungen ligger der, så bliver alle myrerne jo selvfølgelig skidesure igen, bider sig fat i tungen eller bliver klistret fast af den slim, som er på tungen. Og så ruller spætten tungen ind igen, og så på den måde kan den altså også stille sin sult, imens den tager bad. Det er så bare hammersmart. Hvis sådan en spætte her, den skulle stikke tungen ud, så den være omkring 15-20 cm lang, så er det altså en enorm lang tunge, den render rundt med. Så næste gang du går en tur nede ved Svendborg Naturskole eller i Svanninge Bakker, så prøv lige at kigge på myretugen og se, om der skulle være en lille fordybning i, som sådan et badekar fra en grønspætte, der har været på spil. Diablo.